er det helt derovre, vi skal spille? Vind nogle meter. Sirting, der er en bagland. Rigtig lad. Ja, kom! Kom igen, kom! Gæld pres på, Mækker! Kom, William! Sådan. Kom med. Liam! Robi hjælper! Godt, Peter. Godt. Ja, det var også. Aslak, kom hurtigt! Robi! Ned på jorden. Robi herover. Så må er det i jorden? Robi! Kom ned til mere. Hjemme og tager min Robi. Den kommer lige omkring dig. Den skal du vinde, så er Jesper klar. Oliver, du bare Kom. Godt, Rasmus. Hvor er det super. Sådan, William. Malte. Kom, helt hen se til bolden. Mækker. Oliver og jeg, I står og kigger fodbold. Godt, Philip. Robi! Står vi og kigger fodbold alle sammen. Og ramt Robi. Her. Malte, gør det nu rigtigt. Godt, Frederik. Godt, Frederik. Kom, kæmpe. Og så spiller du. Så er Jesper der. Kom, Aslak. Godt, Jesper. Malte. Godt her. Vend det der. Han er der. Kom til dig. Kom, Aslak. Sådan, Aslak. Spille. Vi må ikke drible. Spille. Så spiller du. Spiller det. Sådan. Ali. Sådan. Tag det med hænder. Ja, Oliver. Hvad sker der? Krovi. Godt, kom. Løb frem. Sådan. Fart på. Vær mere effektiv. Kom. Malte. Nu har vi gennemmistet momentum. Tag den til dig. Kom, Ali. Sådan. Okay, stå rigtigt. Kom. Lad os bare forventninger ind mod midten. Rigtig ikke så højt op. Den kommer, den ryger lige hen over dig. Ja. Sådan til det. Sådan. Godt, Ali. Sådan. Kom nu. Ryk på. Modsat. Sådan. Spark venstre. Ui. Sådan, Rasmus. Sådan. Kom, Aslak. Første gang. Kom med selv. Godt, Ali. Godt, Frederik. Sådan, Frederik.